God formiddag alle sammen, og velkommen til. Det er den 19. december i dag, så der er gået lige det der snart 3 uger nu. Jeg er nede, nu fik jeg ikke lige flyttet mig væk, men jeg er nede på 73.2, hvor min laveste weigh-in er 73 kilo. Det går sgu stille rute derude af. Noget, som jeg også har fået snakket om i sidste video omkring på serien, at det kører fint. Vi var også trænet nu, men jeg tænkte lige, at jeg ville snakke om noget specielt, jeg er nødt til at gøre med min kost for at holde mig on track i forhold til træning, og i forhold til vægt, og i forhold til antal kår, jeg skal spise over nogle uger. Min rigtig dejlige kæreste, Sonja, gav mig og hende også, kan man sige, en tur til London i julegave. Det er fra den 5. januar til den 9. januar, og der ved jeg, fordi nu har jeg været der før, og fordi de har en masse dejlige restauranter, sted at spise, og jeg ved, jeg ikke kan få trænet styrketræning i hvert fald, så kommer jeg til at spise for mange kalorier. Det jeg så har gjort, det er, at normalt lige nu skulle jeg have spist ca. 2600 kalorier. Dem har jeg sat ned med ca. 150, og er begyndt at lave mere cardio. Det betyder, at jeg kommer i et større underskud i alt, end jeg egentlig skulle være. Men det regner jeg så sammen til allersidst, til den dag, vi skal afsted.
Og så kan man sige, at de antal kalorier kan faktisk spise mere de fire dage, vi er der. Så over, man kan sige, alle ugerne fra i dag og så frem til den 9. Alle de dage kommer jeg stadig til at indtage præcis de samme antal kalorier. Jeg kommer bare til at indtage færre op til og flere de fire dage. Det er ikke fordi, at jeg ikke kommer til at lave noget ved London. Det er jo bare sådan, man kan sige, at gå fra 8 om morgenen til 6 om aftenen konstant. Så kan det godt være, at jeg kunne finde på at løbe om morgenen for at få nogle ekstra kalorier. Ellers prøver jeg selvfølgelig at minimere det antal kalorier, jeg spiser, så det ikke bare er excessive eating bare for at spise. Så det stadig giver mening, og jeg bare spiser der, hvor jeg nu virkelig har lyst til at spise. Lille smule mere om det måske i en senere vlog, ledende op til selve turen. Man vil rigtig gerne bruge den her situation til at vise, at hvis man planlægger, hvordan man gør ting, regner lidt på det, okay, roligt, at man godt kan spise rigtig, rigtig meget mad, og rigtig, rigtig meget usund mad, på en cut op til en konkurrence. For tro mig, jeg kommer til at spise rigtig, rigtig, rigtig meget mad, når jeg kommer til London. Det er donuts, det er sushi, det er burger, rigtig mange burger, chipotle, slik, muffins, alt. Det bliver alt. Og lad mig vise jer, hvordan jeg ser ud bagefter. Og så lad mig i en senere video forklare jer helt in-depth, hvorfor man godt kan gøre det, der kommer til at gøre. En lille rant. Jeg skal gå og træne. Så kan jeg rykke bagskulder og biceps. Jeg ved ikke, om jeg filmer noget. Der har allerede været noget træning i dag. Fra en dag i sidste uge, tror jeg. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvilken dag det var. Så det kan godt være, at jeg filmer noget. Det kan godt være, at jeg ikke filmer. Nu har jeg ikke lige min stativ med. Jeg har kun min Gorilla Pod med. Så det der med stativ nok bliver lidt et problem. Men når vi ser lige på det, så filmer noget for at filme noget. Hvis jeg kan filme noget, så går det nok. Jeg håber, I nyder videoen. Jeg håber, I har en rigtig dejlig dag. Sammen med min main man Putin her. Bare en lille hurtig, hvad hedder det, post-workout shake fra Fitness World, så yes. Skal bare hjem, bad, støvsug, lave små arbejde. Så skal vi på arbejde klokken 16. Så er jeg blevet færdig med træningen. Rigtig, rigtig god træning i dag. Jeg synes, jeg fik givet den gas. Jeg synes, jeg har presset mig selv og prøvet at få kort med en pause en smule, hvilket jeg hjalp både på et kæmpe pump. Godt nok røg væk en lille smule ned, mens jeg oppede bare, hvad hedder det, antal gentagelser eller reps. Og så gjorde det sgu egentlig meget godt. Jeg startede med noget meget lav block pull. Det var ikke rigtig block pull. Det var bare cirka sådan et stykke her over jorden. Bare så kunne få sat lidt smule med FK på. Der kørte jeg 140 sæt af 5 med en rigtig, rigtig hård contraction i toppen. Måske 160 for et sæt og to, bare lige for at prøve. Så var det bend over rows, low rows, one arm plate loaded row, one arm lat pull down. Bend over rows i Smith Machine, hvor det var sådan virkelig kontrolleret og constant tension reps. Supersæt med pullovers med en dumbbell. Nogle supersæt, det var ikke det. Jeg tror, jeg kun supersættede alt ud over den i starten. Jeg lavede lige nogle hurtige poses til sidst. Bare for sjov, så sætter jeg lige, hvad hedder det, et klip op ved siden af. Nok bare fra en double bicep, bare lige så I kan se. Bare lige så I kan se forskel på, når man er mad i sig, og når man er trænet. Og når man gør det lige efter, man har stået op om morgenen, uden at have noget mad i sig. Bare for, så I kan se, man kan sige grunden til, at jeg gør det om morgenen. Ikke så man lige har været op og fyre en overkropstræning, og så går op og laver en poseringsupdate, kun til overkroppen. Hvor man ser helt vanvittigt ud. Hvor hvis man gør det om morgenen, så man ser meget mindre ud, men man har også noget at sammenligne med det. Det er svært for mig at sammenligne noget, hvor jeg måske har trænet skulder og bryst og ryg og biceps, og så måske den ene der spiser 600 kalorier mere, eller flere kulhydrater. Men hvis I har lyst til at gøre det, I behøver ikke lægge det op på YouTube eller noget, men bare så I har selv, så keep it real, gør det om morgenen, før I spiser noget, lige når I står op. Og så har I faktisk noget, I kan se tilbage på, som I nok i fremtiden vil se som en god idé. Så en lille hurtig tip fra lille Oliver her. Lille bitte smule. Ja, det kan du til at sige. Ja. Det er sådan, Oliver. Jeg er blevet færdig med at tage i køkkenet. Det tog lige en 5-5 minutter.
Ja, så skal til at lave noget æg, røgæg, tre hele æg og æggeviden fra et æg, på to stykker toast med en lille smule af det her smør, som er sådan en, det er noget der er let, som er lavet på rapsolie og kernemælk, så per 100 gram er der faktisk kun 39 for fedt, så det er ikke så galt. Så skal vi også lave tre stykker protein, både med noget kylling og noget kalkun. På et strøm på, bare pålæg og så en lille smule let mayonnaise. Som en anden frokost, jeg spiser bare arbejdet, og så i aften skal vi lave noget kylling og noget pasta. Så, men det her det bliver første, hvad hedder det, frokost. Jeg har kun fået 60 gram havregryn til morgenmad, med 50 gram rosiner og ca. 50 gram banan, og så et glas kakao. Så jeg har vasket låget nu. Klokken den er lidt over 3, tror jeg. Lige hvad der tager, faktisk. Så jeg har ikke spist så meget i dag, og kun fået ca. 600 gram. Så. Er det fordi fyldet sådan er lidt flydende, når man kommer? Jo, det kan man sige. Der er virkelig ikke ret meget mad ved det. Og her ser vi den anden frokost. Det er som sagt tre stykker protein på to med kalkun, lidt smule mayonnaise under, lidt mayonnaise, og sidst med hamburg. Så det er det, jeg kommer til at spise omkring et par timer, når jeg begynder at blive lidt sulten, mens jeg er på arbejde. Og så er der sådan en masse vand, og måske en lille energidrik. Det jeg plejer at gøre, inden jeg går i seng, det er, at jeg tager alle mine supplements. De tre jeg tager jeg lige pt. Jeg tager faktisk ikke flere. Det er glucosaminsulfat, som jeg bruger til min led. Holder den sunde. Der er en lille smule proof på, at det skal hjælpe en lille smule. Det er ikke meget, men det er en lille smule. Og det tager jeg gerne. Så der er det bare en multivitamin og omega-3/fish oil. Så ja, det er meget basic supplements. Jeg tager ikke noget specielt. Jeg er lidt stille endnu, fordi alle sover, så klokken vil være 12:15 eller sådan noget, så jeg skal se. Ja, jeg render også med at skrive min træning ned. Det er også noget, jeg gør hver aften. Så efter jeg har taget min supplement, så skriver min træning ned. Det prøver jeg lige til at slappe lidt af. Sidde lidt i sengen, uden at kigge på en skærm eller noget, og så lige... Og så er jeg så, ja, det er det, jeg skal nu. Jeg vil gerne sige mange tak, fordi jeg er med. Jeg håber, I har en nyt video. Jeg håber, den har haft bare en lille smule indhold, der er givet mening. Men ja, mange tak, fordi jeg er med. Yeah, in London talking to rhetoric about my life and shit. I thought the album was finished, but I keep writing shit. It's kind of funny how life changed and rearranged. No matter what happens, everything ain't gonna be the same. The incredible album, what an incredible outcome. I grip the mic and talk to the people like I'm Malcolm. I used to think the fame and money was the motivation until I toured the world and met the people.